venner, husk nu lige alle sammen at gå ind på mikkel Det er også det øverste link i beskrivelsen. Altså, får jeg en julegave herinde, hop ind og køb noget mega sejt mikkel merch Der er de sejeste ting herinde. Der er en limited trøje, som aldrig kommer tilbage igen, når den er udsolgt. Og der er, der, der er en lampe og alt muligt sejt, okay? Alle, der køber herinde, får en hilsen med fra mig. Så hop nu ind på det øverste link i beskrivelsen. Det er jo genialt til julegaver. Og tingene han bliver reddet væk. Så hvis I gerne vil nå have at have fat i jeres mikkel merch så skynd jer ind på det øverste link i beskrivelsen i dag, okay? Og venner, en lille hemmelighed. På lørdag, der kommer der videohilsener, som man kan købe herinde, hvor man kan købe, at, at jeg laver en hilsen til dig. Og det er jo også genialt til julegave. Så vis lige den her hjemmeside til mor og far. Videoen i dag, venner, bliver sindssygt, fordi jeg kommer til at prøve nogle nye hakker i Minecraft, som er for sindssygt. Der er blandt andet en laserhakke, som kan skyde en kæmpe laser gennem hele jorden. Og så er der en, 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 en hakke, hvor man får sin egen ven, der står miner for en og sådan noget. Så, så hele videoen igennem, fordi det bliver for sindssygt det her. Og så har jeg fødselsdag om to dage, så, så, jeg vil da blive rigtig glad for en, en lille hilsen eller et like eller så, sådan noget der, så lad, lad, os bare starte videoen, så tror jeg simpelthen, vi er her med, og prøv lige den gang, jeg kigger lige, oh my god, det ser rigtigt ud det her, det ser virkelig rigtigt ud, okay, så skal vi altså bare ind i byen, og så skal vi finde banken, fordi det er der, hvor, okay, Torben, prøv at høre. kan du ikke gå lidt hurtigere, Torben, kan du ikke gå lidt hurtigere, så kigger du bare på mig sådan der, Okay, ved, ved du hvad? Hvad? Sådan der, det gider jeg ikke mere det der du hvad, det går meget hurtigere hvis jeg selv løber Det der, der har taget alt, alt, alt for lang tid Nå, men de der vanvittige pickaxes Altså, vi skal kigge på nogle custom pickaxes i Minecraft i dag Og jeg ved, at der blandt andet er en laser pickaxe Som gør, at jeg kan højreklikke med den Og så skyder den bare en laser igennem hele jorden Det her, det bliver for sindssygt. Og der er også en body pickaxe, som gør, at du har en, du, du har faktisk en, en kammerat, som miner for dig og sådan noget der. Så alt det der, det skal vi kigge på lige om lidt. Men nu der er vi nået til byen, hvor de der custom pickaxes, de gemmer sig. Men prøv at se den der også. Prøv at se, er den ikke vanvittig, den maskine der? Men, oh my god, der er banken. Der er banken. Hvad er der ellers her? Så er der en stables. Så er der en town hall. Og sheriffen er derover. Og oh, nej, så skal vi passe lidt på. Men herinde, det er banken. Hvad, hvad er det derover? Hmm, okay, men her burde det være Okay, øh, men der er kiste her Creeper Nej tak, det var ikke det vi skulle Nå, lad os se her gang. Oh my god, der er åbent til What? Oh. Her Lige her er de, oh my god Okay, vi tager det hele her Prøv at se der Laser pickaxe blandt andet Og super pickaxe, TT pickaxe, XP pickaxe Og loot og body pickaxe Og der, der, er de sygeste pickaxes Og vi gemmer altså den aller til sidst Okay, så jeg får så får se hele videoen igennem Men, hov Åh oh, nej, jeg tror jeg kommer til at gøre noget her Åh oh, nej, okay, okay. Anyway, vi skal simpelthen bare prøve at. Øh, ja, at bruge det her. Hey, og vi skal simpelthen også prøve at bruge den der drill derovre. Men jeg tænker faktisk, at vi skal ned herover, fordi det ligner dig en mine. pickaxe mining Ja, okay, super. Det er der, vi skal hen. Men prøv at se, så er der en sheriff her. Politiet er lige der. What? Okay, men vi skal herned, og så skal vi prøve at se, om vi kan. Ja, yeah, hvor, hvor meget vi kan mime med de her pickaxes her. Lad os prøve at se her. Vi starter simpelthen bare med en helt almindelig pickaxe. Ja, det går ikke så hurtigt, vel? Så tager vi simpelthen en bridge pickaxe. Er vi klar? Huh? Huh? Ved hvad? Vil det sige, hvis jeg gør sådan der heroppe? What? Hvad? Det her, det er for vildt. Så kan vi bare lave en bridge Nej, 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 det er sejt der Okay, den skal vi altid have på os, fordi på at se, hvis det er se, at vi er helt heroppe, ikke? Så kan jeg bare Jeg kan seriøst bare gøre sådan der Oh, what? Det er sygt What? Okay, okay. Den her, det kan vi i hvert fald bruge til noget. Og venner, prøv at se, hvor meget diamant jeg har fundet deroppe. Inden da vi hopper videre. Og hallo, prøv lige at blive ved med at se video, fordi der kommer den mest vanvittige pickaxe her til sidst. Men inden da, så vil jeg lige nævne dagens subscriber. i dag der er det Ronja, som skriver tillykke med fødselsdagen. Og det er nemlig fordi, at jeg har fødselsdag om to dage. Så prøv at venner, det betyder rigtig meget for mig med alle jer, der skriver tillykke og sådan noget der. I er de sødeste. Og jeg skal nok prøve at se, om jeg kan like alle jeres kommentarer, jer, der skriver det. Og ja. Uh, yeah, lige et lille, et lille like, for at jeg har fødselsdag her om to dage. Det vil gøre mig rigtig, rigtig glad. Men ellers, så subscribe der lige, fordi så kan det være, at du bliver nævnt i en video, ligesom Ronja. Hi. Men vi skal tage den næste pickaxe, som er en chunk pickaxe. Og prøv at se, hvordan den ser ud nede i hotbarn. Den er den sådan en mini en chunk, og det her det kommer til at være sindssygt. Så hvis vi gør så der. What? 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 Hvad? Øh det der, det er lidt sindssygt Det er lidt sindssygt En pickaxe, der kan mine en hel chunk, venner Prøv at kigge her. What? <laughs> det, ej, ej, ej Det er vildt, jo Det er virkelig vildt, der. Nå, men øh, prøv at høre. vi har så mange vildere pickaxes, så vi skal kigge på lige om lidt, okay? Det her, det bliver sindssygt. Den næste, vi skal kigge på, det er en drain pickaxe. Så vi skal tømme hele havet for vand. Og så har vi en, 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 en drill pickaxe. Drill pickaxe last Okay, vi prøver lige hurtigt at starte med den Wow Wow, det var vildt det der En drill pickaxe Wow, det er satisfying det der! Oh! <laughs> What Okay, okay, hvor meget har vi Prøv at se, hvor meget vi har på os nu af blocks Det der, det var for vildt Så er du får se hele videoen igen, Fordi der kommer de vildeste pickaxes her til sidst Og vi venter jo med den vildeste hakke til lige om lidt Okay, så så er du for os følge med Men jeg er lige hoppet op til overfladen, fordi jeg synes altså, det er meget sjovere heroppe, fordi der er lyst, og prøv at se her. Altså, det er simpelthen så satisfying i jord også. Så øh, nu, der skal vi prøve en lightning. Nej, vi skal prøve øh, den her drain pickaxe her, men jeg ved bare ikke... Ja, se, der, der sker ikke rigtig noget, hvis der ikke er vand. Men øh, okay, den kan vi jo prøve lidt, lidt senere så. Men, prøv at se her, vi skal prøve en lightning pickaxe. Wow! Oh, okay, den er sindssygt den der. Okay, jeg skulle lige hurtigt survive igen. Jeg så lige, at jeg var i kreativ. Men ja, øh, yeah. skal vi ikke bare til at øh, kigge på de her nu? Nu har vi haft de her, ikke også? Så øh, nu skal vi have loot Pickaxe, vi skal have Body Pickaxe, Laser Super TT og XP Pickaxe. Og, og vi skal altså også prøve den her maskine der, lige om to sekunder. Men, på at se her, skal vi ikke lige starte med XP Pickaxe? Lad os se her en gang. Okay. Nå okay, så det er bare, at vi får... Prøv at kigge. hvis det er, at vi gør sådan her, ikke også? Så får vi ret meget xp hver gang, selvom det bare er sten og jord og sådan noget der Det er mega nice der Okay, vi er allerede i level 9 What? Okay, level 10 Hvad? Okay, det her, det er en mega nice pickaxe Men, lad os prøve body pickaxe Det er faktisk en af mine yndlings pickaxes Er I klar? Lige nu, når jeg, når jeg bruger den her, så kommer, så kommer der en ven, som miner for os Og øh, 3, 2, 1 så der se. Åh, oh, nej, oh, nej, nej, nej. Han må ikke blive skadet. Han må ikke blive skadet. Oh, oh, se, hvor sød han er. Er han ikke sød? Det er så nuser, altså. Og der, der kan vi lige have endnu en. Okay, vi kan ikke højreklikke på ham og få tingene, men øh, ja, så miner han simpelthen hele vejen ned til bunden, ser du ud til. Jeps, vi kan i hvert fald lige bruge den her, så kig. <laughs> okay, det går ret godt for ham. Og kig der. <laughs> Ej, det er mega nuser. Nå, okay, men, hvad, hvad? Hvad skete der lige der? Hvad var det der to super af? Jeg, jeg, tog bare lige super -pixen i hånden Prøv at se What? Okay, den er lidt crazy Men lad os prøve til at tage Åh nej, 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 nej uh. Så der, okay, så det er faktisk bare, at der bliver spawnet til en t hver gang Okay, det er faktisk mega nice det er min rejse, det kan jeg godt lide. Nå, men vi skal altså til nogle af de vildeste pickaxes nu. Nu har vi været igennem XP pickaxe, og ey, loot pickaxe har vi ikke været igennem. Uh, men hvad gør den? Giver, den giver random loot. Wow, på se, diamanter. Vi fik lige diamanter. Vi fik <laughs> hvad? Vi har lige fået diamanter af jord. Vi synes lige for diamanter af jord Det der det er for sindssygt Men venner er I klar til laser pickaxe og super pickaxe Hvad skal vi starte med Skal vi ikke starte med uh, super pickaxe Og så tager vi laser pickaxe til sidst Og okay, super pickaxe Boom Hvad Okay vent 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 Det mener du ikke det der Vi får de vildeste ting Prøv jeg smider lige alt det her ud ikke også Så der ud med alt det der Okay, får vi, uh... Ej, det er for sindssygt det her Det er seriøst for sindssygt Den her pickaxe er for vild Prøv at se What? Okay, jeg glæder mig til at se, hvordan laser pickaxe er Men prøv at se, altså Okay, den vildeste, altså Der er nok en, der er vildere end uh, super pickaxe Og det er chunk pickaxe, okay Fordi prøv at kigge her Er vi ikke enige om, den er lidt vildere Er vi ikke enige om det? Det, det tror jeg i hvert fald, den er Nå, men lad os i hvert fald bare hoppe op af en gang Og så skal vi prøve den vildeste pickaxe overhovedet, og det er laser pickaxe. Prøv at se, hvordan den ser ud i min hånd. Den er for vild. Er I klar til, at vi prøver laser Om 3, om 2, om en, og nu. Uh. Ej, mener du det? Ej. Ej, er det seriøst? Jeg havde hørt, at den skulle lave den sygeste laser i hele jorden. Nej, er det seriøst. Okay, okay, jeg håber du noget video, men husk nu lige alle sammen at gå ind på det øverste link i beskrivelsen nu. Nu når du er færdig med at se videoen, har blivet ind på det øverste link i beskrivelsen Det er hvor man kan købe alt mit Mikkel Trier Merch Og øh, husk nu at alle der køber Merch derinde får altså en hilsen med fra mig og, og det er jo godt til julegaver og sådan noget der Så skynd jer nu ind på det øverste link i beskrivelsen Fortæl mor og far om hjemmesiden og så ønsker jeg det hele, okay? Og øh, ja, så husk nu også lige at her på lørdag der kommer der altså videohilsener hvor, hvor man kan købe en videohilsen af mig på hjemmesiden også Så så nu for at sidde klar der, okay? Fordi jeg kan jo ikke lave uendelige styks af dem